Godmorgen igen. Jeg kunne stadig ikke rigtig sove. Men nu klokken er 7. Jeg skal stadig ikke op. Det er også for tidligt. Men nu nærmer det sig. Men jeg tænkte på, at det er nogle dage siden, jeg har kigget på kommentarer på min YouTube-kanal. Så det vil jeg lige gøre hurtigt nu. Ikke mere for at svare. Jeg svarer en gang imellem. Jeg svarer altså ikke på alting med alt muligt mærkeligt folk. Skriver til mig. Jeg læser sådan en gang imellem. Og jeg har også nogle tosser, som har chikaneret min YouTube-kanal i mange år. Jeg har et eller andet toss, eller to, som laver 1.000, mange 100 falske YouTube-konti. Sidder og skriver alt muligt negativt og dårlige ting hele tiden. Så derfor bliver jeg nødt til at gå ind med på dages mellemrum og gå ind og parkere. Så der er jeg enten, det gør kun to ting, enten så svarer jeg og siger hej og sådan noget, eller så svarer jeg ikke. Eller så sletter jeg parker. Når man er slettet, og så parkerer jeg også. Nogle gange så sletter jeg kun, hvis jeg kan sige, det er et eller andet barn eller sådan noget. Men de fleste gange, der parkerer jeg bare. Det gør jeg, fordi folk de bliver ved hele tiden. De stopper jo ikke. Det eneste måde, jeg kan stoppe dem på, det er at parkere. Så men det ved folk også, jeg har jo på slettet folk i mange år, jo. Så men det gider jeg ikke. Det er ikke, fordi jeg godt, selvfølgelig godt svare folk, men der er, der sker, mit liv står jo meget stille nu, så der sker jo ikke så meget med liv. Jeg sidder bare her og sådan nogle ting, så der, jeg er også 55 år. Det er ikke alt ting, jeg har lyst til at svare på og sådan noget. Der er ikke så mange, der skriver, fordi de ved, at de bliver blokeret. Det er også kun fint nok, hvis man ikke har noget, sådan noget rigtigt at skrive, skal man så heller ikke skrive. Jeg skriver heller ikke rigtigt i kommentarer. Men ham der tossen, han er ikke lige aktiv lige nu. Det er mere sådan dage, jeg kigger efter. Men det kan man altså heller ikke, kan man altså ikke forlange, at YouTuber skal sidde og svare på alt. Men der er nogen, der gør det. Nogen sidder næsten og svarer på det hele. Så og nogen gør ikke. Så men jeg kigger altså min kommentar. Jo, det der engelsk på højeste niveau. Det er det der, jamen, så er man altså blokeret der. Det ser jeg simpelthen skjult brugeren på kanalen. Det er der mange. Jeg har prøvet at forklare, at man skal kunne tale engelsk på forskningsniveau for at kunne læse på universitetet. Hvis du ikke kan læse engelsk på højt, meget højt niveau, så kan du ikke gå videre og gå en uddannelse. Fordi det skal du gøre. Det er hele tiden nogen, der begynder på det der. Med kommentarer og sådan noget. Selvfølgelig, jeg er ikke englænder, jeg snakker ikke flydende engelsk. Så sådan noget engelsk på forskningsniveau, jamen så er man blokeret på min YouTube-kanal. Så jeg er så lige mere inden for at slette folk. Men jeg har stadig mange, der dislike. Jeg har et par tosser sikkert, der sikkert har en masse par falske YouTube-konto, som sidder og disliker alle videoer, så men det har jeg ikke lyst til at bare sidde her, men der er heldigvis ham tossen der, han har ikke skrevet nu. Så er det fint nok, så
Men jeg har ikke lyst til at sidde og bruge mange, mange timer hver dag og, og svare på folk, så... Det har jeg ikke, så folk skriver ikke så meget til mig, det er også fint nok, så... Det er heller ikke rart, hvis der er over 500 og 1000 om dagen, der skriver, men det gør jeg lige på andre YouTuber, kendte YouTuber. De skriver jo til flere hundrede, de kan jo ikke så svare, de kan jo ikke så svare 500 gange for. Jeg tror heller ikke, de læser mange af deres kommentarer. De sidder også bare og liker og sådan noget. Men der er nu heller ikke mening af, at folk skal sidde og svare på det der. Så, nej, det kan man altså ikke forvente. Folk, der er kendte, skal sidde og svare på tusindvis af ting, folk sidder og skriver til dem. Det kan man altså ikke forvente, folk. Så sådan er det. Jeg ser også meget YouTube, men det er ikke altid meget. Det er ikke så sjældent. Det er måske 1 ud af 100 gange, jeg skriver en kommentar. Yes. Nu vil jeg spise den banan her.